til den her video. Nej, velkommen. Og i dag er det, at jeg skal spørge random mennesker, om jeg skal prøve at lære dem wheelie. Så det kommer I hen til nu. Nu går vi altså hen og spørger en. Hey! Vil du gerne lære wheelie? Ja, mega gerne. Okay, kom ned. Fuck, du lige var dø. Står du Goofy eller regular? Jeg tror, jeg står Goofy. Er det her ikke Goofy? Jo, det er Goofy. Hvis I lige kan se. Goofy, ja, det er Goofy. Så husk, du står Goofy. Fuck dig, bil. Så husk, du står Goofy, så du skal tage din forfod fremad. Nej, den du står mest den af. Den skal du tage bagud, og så skal du læne dig sådan lidt indover. Okay. Når du gør det. Så prøv lige, det her er det første attempt. Okay. Okay, nu prøver han igen. Det går bedre. Jeg skal nok have den. Okay, nu prøver han igen. Vent, hvad hedder du egentlig? Okay, kom så, du har den. Nej. Du skal skynde dig. Hey. Okay, du skal nok have den. Okay, den var bedre. Bare husk, du skal også læne dig lidt fremad. Lidt fremad. Så lidt fremad. Ja. Så op og tilbage. Oj, Ui, det var god. det var bedre. Nu skal du bare komme lidt. Op og tilbage og lidt fremad. Ved du, hvad commit er? Ja. Det er, hvor du sådan tager foden på, efter du har lavet et eller andet. Nå, så jeg skal ned igen sådan der. Ja. Så er jeg færdig. Mhm. Men det skal helst være i sådan lidt tid. Okay, du har den. Kom nu. Ja, du er committed. Det er lige meget. Okay, du har den nu. Du skal nok lige have den i et sekund eller to. Hvor gammel er du egentlig? 35 år. Okay, du har den nu. Du er tæt på. Kun et sekund, ikke? Du har den. Kom så. Ui. Sådan der. Det var næsten en halv sekunds really. Det næste du så bare skal lære, det er sådan en backflip flat. Ja, det gør vi. Okay. Bare. Okay. Den var god. Okay, så nu skal du bare huske. Er du okay? Ja. Okay. Så nu skal du bare huske at gøre det. Prøv at gøre det i lidt længere tid. Okay? Okay, nu prøver han sgu igen. Den var bedre. Okay. Det er din længste indtil videre. Okay. Nu prøver han sgu igen. Du har bare landet nu. Okay. Okay? Jeg gør det nu. Ja. Nej! Hvorfor committer du ikke? Hvad laver du? Nej! Den var god. Der er mit løbehjul. Hvad så man? Okay, nu har du bare landet. Tag din gamle ryg ikke mere. Nej. Du er kun 35 år. Sådan der. Du må få et forsøg mere. Okay, nu er den der. Jeg kan mærke det. Okay, du får et forsøg mere. Ui, du er tæt på. Så må du prøve en anden gang, ikke? Jo, prøv igen en anden gang. Ja. Farvel. Jeg kan også lige sige farvel. Hej hej. Hej.